Hej Arne, velkommen til mit lille eksperiment. Jeg vil prøve at vise dig, hvordan jeg kalibrerer mit joystick via den throttle indstilling, som er i Inabils A320, som er standard i 2024. Jeg går simpelthen ind i tabletten. Jeg håber du kan se det. Så får den tæt. Og så går jeg ned i noget, der hedder Options. Der har jeg noget, der hedder Throttle Settings. Den viser så min throttle i de forskellige niveauer i forhold til, hvordan jeg kan markere dem. Jeg har throttle helt i bund og trykker Max Reverse. Så fører jeg joystick en lille smule op og kommer op og siger, her vil jeg have Idle Reverse. Det markerer jeg så, og det flytter den så op. Så går jeg videre i indstillingen, der hedder Idle. Det har jeg så skrevet på mit joystick. Og så trykker jeg så på Set Idle. Jeg kører joystick videre op på Climb og markerer den, og det vil jeg gerne have der. Og jeg kan sætte så på FLX MCT og siger, det har jeg markeret der. Trykker jeg, så er den på plads. Og sidst Toga og trykker der. Og simpelthen reset det. Det gør jeg hver gang jeg starter en flyvning. Hej.